Well, vil man kigge på klokken? Jeg har ikke noget ur på, så det er lidt akavet. Men ja, tiden er åben pakker tid. Fuck, det var en dårlig intro, men vi kører med det. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. De har startet opvarmningen til Black Friday, hvilket vil sige, at der er endnu flere penge at spare end normalt. Husk at bruge rabatkoden KRAUSE for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Fordi, mine damer og herrer, som I kan se på skærmen her, jeg har næsten 9000 points loaded op. Det er bare det, der er tilbage fra den drukvideo, jeg lavede her den anden dag. Hvis I ikke har set den, gå lige ind og tjek den ud. Tak, please, det må jeg faktisk bare gøre, for den er virkelig ikke fået sandt mange views. Det er trist, jeg ved det godt. Men anyways, vi har et nyt koncept i dag, som vi forhåbentlig også vil tage godt imod. Og det er meget, meget simpelt. Jeg skal åbne en helvedes masse packs. Jeg skal åbne, i hvert fald åbne nogle packs. Inklusive den her. Foot Hero Player Pick, eller du får jo bare en Hero Player, hvor det kommer til at fungere sådan, at hver gang jeg åbner en pack, så den pakke skal jeg gætte, om den spiller, der kommer frem, der selv kommer frem, når animationen spiller, om han er højere eller lavere rated, end den spiller, der kom frem ved pakken før. Og det jeg har, altså hvis jeg gætter rigtigt flest gange, må jeg beholde min icon, eller undskyld, min Hero, og hvis jeg gætter forkert flest gange, så skal jeg discard den spiller. Så ja, det er reglerne. Meget simpelt. Og det skal også siges, at hvis jeg for eksempel kortet bliver højt og lavere, og den spiller, der kommer frem, er den samme rating som den i pakken før, så er det bare 0. Så bliver det nulstillet. Så, altså, så er det ikke, fordi jeg gætter rigtigt eller forkert. Det er bare 0. Giver det mening? Ja, det håber jeg i hvert fald, det gør. Så vi skal sjovt nok gemme den pack til sidst. Det er det, der er sjovt ved det hele. Se om jeg rent faktisk må beholde den. Eller om jeg skal discard den, fordi hvis jeg åbner den som den første pack, og der ligger noget lort i, så er det jo ikke engang sjovt at se på anyways. Så jeg tænker, det vi gør, jeg gad rigtig godt prøve den her. Jeg ved godt, det er 3000 points. Det er mange points bare for en pack. Og for hvad hedder det, jeg tror, det er kæmpe scam. Men lige 100 spillere, der er no chance, du ikke får et eller andet godt i. Så skal vi bare ligge ud på den. Ligge ud med den, og så bare se, hvad der gemmer sig der i. Det synes jeg, vi skal gøre. Så mine damer og herrer, lad os se. Please, EA, ikke fuck os over her. Oh, vi får en World Cup player. Og hvad er det? Det er Mitrovic. Okay. Er det virkelig det bedste? Jeg går ud fra, at der godt kan ligge sådan højrated guldspillere inden, men man ser lige Road to the World Cup. Og så er det Mitrovic, som jo egentlig ikke har verdens vildeste kort. Men okay, lad os se, hvad der gemmer sig bag ham i pakken. Vi har i hvert fald det følgende. Wow, var det virkelig Thiago Gnabry? Oh my days, var det det? My fucking god. Trent os. Vi er blevet finest. Brother, vi er blevet straight up finest her af EA. What the fuck is this? Hvad er det her? Vores bedste spiller var legit. Ja, vores højeste spiller var legit en super rated Trent Alexander Arnold. Ja, men vi har også pakken her, og jeg fik også alle de her World Cup players. Det var decideret tragisk, bro. Det er 3000 FIFA points, og så det her, det er håbløst. Det var godt nok håbløst. Yes, jamen efter det kæmpe scam nummer EA lige pullet på os der, så lad os da bare fortsætte. Som sagt, vi har den her. Det er den der skal åbnes til aller sidst. Den koster 2500 points. Hurtig hovedregning. Vi har 3500 points at åbne for. Ja, man kan godt se, at jeg har haft matematik i skolen. Come on, jeg lytter med eller noget. Chancebillet guldpakke. Lad os bare køre med dem. Og vi skal sjovt nok gætte, om den er højere eller lavere end 86. Og jeg vælger at gå med, at den er lavere. Vi ligger ude her, og det ligner en fucking walkout. Nej, lad være. Stop. Before. Fuck off, vi får teststikken. Og hvad stod han lige? Stod han lige og twerkede på mig også? Hvad laver? Lad være teststikken. Lad være med det. Sexual assault, altså. Jesus Christ. Jeg ved ikke, hvad han forguder der. Den der hairline burde han ikke være stolt over. Men i hvert fald, okay, så det er jo så allerede en, der er gættet forkert. For fuck's sake. Det er jo en fantastisk start. Men ellers resten af pakken er der, ikke det helt store råd hurra for. Men ja, tid til at åbne den næste. Så gælder om den er højt og lavere 88. Altså nu siger jeg altså lavere. Hvis vi overgår 88 her, så er jeg bare done. Så er jeg done. Hvis jeg laver en 88 og krydser fingre for, at det er ikke engang et board. Let's go! 82, en masse 82 rated, og ja, absolut ingenting, der var godt i den pack. Så 82 skal vi overgå. Det skal vi kunne. Så vi siger højere end 82 i den her. Jeg er meget usikker
på den her, men forhåbentlig, please vend, ja tak, jeg kan se lys nede i krogen vender sig, og det betyder, det er højere end Thorfinn, så kun lige på det hængende hår, Thorfinn's rated, John Stones redder dagen med sit fantastiske smil. Se mig, jeg hedder John Stones, og jeg er bare så meget god. Ikke stille spørgsmålstegn. Og nu skal vi lige hurtigt en gang være helt sikre her, fordi det er 2500 points. Så hvor mange kan vi åbne endnu? Altså burde vi måske gå ned til de her 350 i stedet for? Jeg tror lige, jeg åbner en mere af dem her. Og ja, så må jeg faktisk lige finde ud af, hvad fanden jeg gør. Fordi det kunne faktisk godt gå hen og blive lidt farligt, det her. Men ja, højere eller lavere end 83. Jeg vælger at gå med højere. Det skal det være, right? Vi siger en højere end John Stones. Og de vender sig, så vi er sikret. Vi er sikret ligegyldigt hvad. Men bliver det meget højere end 83, det gør det. Vi får en 85 rated Gulachi. Der er ikke noget at være bange for der. Come on, problemet er så bare, den er svær at gætte nu. Højt og lavere end 86, eller en 85. Den er sådan ret meget i midten faktisk, så den er ikke helt så tryg ved. Jeg kan faktisk se, at vi har den her, som egentlig ser sådan rimelig spicy ud. Nu prøver jeg at sidde og læse højt, hvad der er i. Der er åbenbart spillere fra Brasilien, Holland, Argentina, Frankrig eller England. Så sådan de helt store lande er der selvfølgelig. Så når man er nok garanteret noget lidt spændende, I guess. Lad os da prøve at åbne den. Højt og lavere end 85, det er jo det helt store spørgsmål. Jeg vælger at gå den negative rute og sige nej, altså nej, hvis jeg skulle højere end 85, ved du hvad? YOLO. Højere end 85, show it to us, EA. Vi vil se det. De er fremme, lysende, god start. Bliver det, og det er Mason Mount, fuck off, jeg vidste det. Jeg tænkte nok, EA, nej, de skamer os. Der er så mange højt rated spillere fra alle de lande, og så får vi Mason motherfucking Mount. Hvad skal det forestille? Hvad sker der, EA? Lad være. Vi får en, vi får en byttepillet. Let's go! Vigtigt, eller noget. Og legit, wow, what the fuck er det her? Ej, hvor bliver vi finesset, vi bliver skamet, yay. Ja, så prøv at høre, jeg har lige lavet en lille hurtig ting her. Jeg har lige tilføjet bare en lille smule ekstra points, fordi så kan det gå lige op her. Så det, der kommer til at ske, det er, at jeg åbner to flere packs. Udover selvfølgelig den sidste her, player, food hero, player, eller whatever det er. I ved, hvad jeg mener. Ja, shut fuck up. Og så har vi nemlig lige præcis, udover den, nok points til, at vi åbner den her. Jeg vil så gerne prøve at åbne den, bare lige for at se, hvad der gemmer sig der i. Og så kan vi åbne en mere af dem her, og så burde det gå up, right? Det tror jeg. Jeg tror, jeg har talt rigtigt i hvert fald. Det var mig, der sad i starten og glæder mig over, at jeg kunne finde noget med matik, så det ville være mega, lad os for hele alt, det ville være fucking pinligt, hvis jeg havde regnet forkert her. Det ville være lidt pinligt. Men ja, vi fortsætter. Og hvad var det, vi fik før? Det var en 84 rated Mason Mount. Så højere lavere? Jeg siger højere end Mount. Det gør vi. Højere end 84, please. EA, det er en rule breaker. Og vi får en... Oh my god, den redder lige på stregen, bro. Den redder legit lige på stregen. Og det er min reaktion. Den måde, han reagerede, det er sådan, jeg reagerede. Så jeg var lige i hvert fald død om 84 rated. Får vi her. Tørsveden af ansigtet bliver reddet. Og selvfølgelig, jeg elsker også bare sådan, at igen, du kan få så mange fede forskellige promos. Og så giver de os fra Rubaker. Sådan, den nok den kedeligste af dem alle sammen. Men it is what it is. Og med det, mine damer her, så har vi altså en enkelt pack tilbage. Og lad mig lige hurtigt minde jer om, hvad der er på spil her. Lige pt, hvis jeg har talt korrekt i hvert fald, så står stillingen lige pt 3-2. Jeg har gættet 3 rigtige, jeg har gættet 2 forkerte. Og så var der den før, hvor som var den samme rating, det vil sige, den redder. Det vil sige, hvis jeg gætter rigtigt på den sidste pack her, så er vi 100% sikre. Bum. Jeg må beholde min hero pack. Hvis jeg gætter forkert, ja, hvad sker der så? Så må jeg gå i en sudden death eller sådan noget. Så må vi finde på et eller andet, jeg kan lave. Jeg har vel 150 points, så må jeg åbne sådan en her, og så hvor vi skulle tage den derfra, så må vi skulle lige se, hvad der sker. Men i hvert fald, vi har den her tilbage. Jeg skal bare gætte om, den er højere og laver en 84 rated. Og den har været okay åbne so far, så jeg vælger faktisk at gå med, at den er højere end 84 rated. Så, sandhedens team, lad os se, please, please, et eller andet godt. Lysende skinner, og det bliver en fucking Thiago, bro. Vi får en Thiago. Come on, bro. Vi har gættet rigtigt, hedder det. 4 gange. Forkert kun 2 gange. Ja, Thiago. Oh, yeah. Fortjener lige en af dem her. Og for en god undskyld, her har vi altså hele pakken. Thiago, han kan komme på transferlisten. Og så tror jeg, jamen så er det vel det. Der er ikke mere for. Vi har 150 points sådan tilbage, udover den vi kan. Nej, det har vi sgu ikke engang.
Vi har faktisk ikke 150 points. Hvad fanden sidder jeg og snakker om? Vi har kun 50 points tilbage, udover at vi selvfølgelig skal åbne den her, som vi skal beholde. Så det vil være rigtig fucking akavet, hvis der ikke kommer noget godt i den nu. Det vil bare se så pinligt ud. Så vi krydser selvfølgelig fingre, nu hvor jeg har kæmpet så hårdt for at beholde den. Ja tak. Så lad os gøre det. En hero player, please. EA, ikke skuff os. Lad os se, hvad der kommer frem her. Flade, Argentina. Hvad er det? Er det en Diego Milito? Det er vel ikke godt. Er det godt? Det er vel ikke godt. Det kan det ikke være. Right? Artificial, jeg tænker bare på heroes. Det er jo faktisk en relativt høj rating, er det ikke? Men ud af sådan alle heroes. Nu prøver bare lige hurtigt at søge ham op på Footbin, og han er en af de lavere, hvad kan man sige? En af de heroes, der går for det lidt lavere, men to be fair, jeg sidder og kigger på dem, og det er faktisk de færreste der overhovedet. Altså, der er lidt været sådan kun 10 stykker eller sådan noget, der går for 100, over 100k. Mange af dem ligger ned for de der 50k, som også er det cirka Milito går for. 46k står der. Jeg kan jo så ikke sælge ham anyways, men ja, så I guess det er ikke totalt decideret elendigt, men det er kraften heller ikke godt. Lad os bare sige det sådan, vi skulle nok have været op i noget Abedi, Pelé, Okocha, Dinatale, og mig, det er også bare fordi Dinatale, altså det er jo den samme rating. Det er jo den samme rating. Du har endda en Marquisio, der er surface rated, som også går for 500k. Så det kunne have været lækkert nogle af dem, men de to er nok ikke en spiller, jeg kommer til at bruge, men at best, og det lyder voldsomt at sige det her, så er han god foder. Det er trist. Det er meget trist. Og på det, her har vi hele pakken. Diego Milito er officielt, det er icon. Hero. Den hero, jeg fik, ikke særlig godt. Men mine damer og herrer, in conclusion, hvad kan vi lære af det? Lad os se. Pakker er noget fucking scam. Og mere har jeg faktisk ikke rigtig at sige til det. Så ja, mine damer og herrer, det var det for den her video her. Det er bare get rating eller discard. Did you guess rating or did you discard? Ja, eller sådan noget. Så ja, det var meget sjovt. Lad mig høre, om det er noget, jeg tænker at se mere i fremtiden. Jeg kan også tage andre med. Helene, selvfølgelig. Mine brødre. Andre YouTuber. Why not? Så ja, lad mig høre, hvad I synes om det, så kan vi altid tage den derfra. Mine damer og herrer, er der altså ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi alt I så med sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses!